Hej, jeg hedder Sanina Kirstein. Jeg arbejder med ledelse og selvledelse og har gjort det i mange år. Jeg har også skrevet bøger om temaet og emnet, som du kan se i linket her nedenunder. Lige nu vil jeg tale med dig om det her med at lede på afstand. Noget af det, du måske oplever i de her dage, er, at dine medarbejdere ringer mere, end hvad de plejer. Og det virker som om, at de har endnu sværere ved at tage stilling til ting og har sværere ved at prioritere. Noget af det handler om, at de i virkeligheden har svært ved at finde en rød tråd, og at de har svært ved at finde en retning, når de er alene hjemme og skal arbejde derfra. Eller at det her med, at der er udsigt til, at de måske skal til at vende tilbage. Så det her med både at være i en situation, hvor at virkeligheden er anderledes, hvor der også er udsigt til endnu flere forandringer, og man er i tvivl om, hvornår man i virkeligheden kommer tilbage til sin almindelige hverdagsvirkelighed, skaber jo noget usikkerhed. Udfordringen med det er, at du bliver belastet for det første, fordi du har i virkeligheden andre ting, du skal tage dig af. Så det, at du hele tiden bliver afbrudt med opringninger, kan være en belastning i sig selv. Belastningen er også, at de bliver mere usikre på sig selv, sådan at det faktisk ligesom bliver en dårlig spiral, hvor de i højere grad kommer til at henvende sig endnu mere til dig. Og noget af det, som I ikke får ud af det, er, at deres effektivitet kommer til at dale. Deres usikkerhed gør, at det bliver sværere for dem at prioritere, så man får leveret det arbejde, som de vil skal i de her dage. Udfordringen er også, at jeres videndeling og fællesskab falder, og det er ikke godt for kvaliteten i jeres opgaveløsning. Til slut så får du også selvfølgelig dårlige ledelsesevalueringer, når vi når til efteråret, men det er selvfølgelig en anden snak. Jeg har arbejdet med det her tema i mange år. Derfor så har jeg lavet en let omsættelig 5-moduls guide til, hvordan man leder på afstand og tager fat i de forskellige problematikker, blandt andet det her med at få formidlet en rød tråd, få formidlet sådan, at selvlederne i højere grad tager ansvar, tager stilling til tingene og i højere grad er medskabende og tager initiativ til de ting, der rent faktisk kan lade sig gøre i den her periode. For der er jo faktisk rigtig mange ting, der godt kan lade sig gøre. Og den nye virkelighed giver også nogle nye muligheder, som I med sagtens kunne udnytte konstruktivt på forskellige måder. Hvis du vil se det, så kan du kigge på linket her nedenfor. Og jeg glæder mig til at tale videre med dig. Vi ses. Hej.